Jeg hedder Rasmus, jeg er skuespiller, og lige nu står jeg uden for det her studie, hvor jeg har hørt, at man lige nu skal til at optage den næste sæson af Meyerheims talkshow. Og jeg har altid været kæmpe stor Michael Meyerheim-fan, og har altid haft en drøm om at komme med i et af hans talkshows en dag. Så derfor så vil jeg nu prøve at gå ind og blande mig lidt ind i Meyerheim-miljøet, se hvad der sker bag kulisserne, og hvem ved, måske bliver der lige pludselig en plads ledig i sofaen. Vi filmer bare lidt. Det er noget, I har tilladelse til, tænker jeg bare. Ja, ja. Er Meyerheim kommet? Ja, ja. Er han inde i studiet? Ja, ja. Der kommer han. Der kommer han. Det er simpelthen Meyerheims skrivebord og hans stol. Det her, han sidder, det her, det hele foregår fra. Vildt at sidde her. Simpelthen så hyggeligt, det er simpelthen så fedt et studie her, og folk er så søde og imødekommende, og lidt vildt at være så tæt på den sofa, som jeg har drømt om at sidde i så mange år. Jeg ved ikke helt, om jeg tør at sætte mig ind endnu. Det er lige præcis, som jeg havde forestillet mig, det ville være at være en del af Meyerheims talkshow.